Ja, det har vi været siden 92, jo. Så det er jo... Ja, vi skrev så allerede kontrakt i 91, men jeg blev først opdaget i 92. Så det må jo efterhånden være 22 år siden jo. 22. Vi kom ind i januar. Ja, 92. Bye bye. Love you. Ja, så det kan. Love you. Alright. Hello darling, how are you? For Torben har nemlig også en kæreste. Okay. Også i Thailand. Make dinner, you're hungry? Og ja, stort set hver eneste dag ringer han også til sin kæreste. Jeg skal spise mat. Det her. Det. Så. Det. Der spiser mat. Hello darling, how are you? I'm okay. Yes, you've got time now? Okay. We do that. Give me 2 minutes. Okay? Mange af dem, de har både 4 og 5 mobiltelefoner. Det er jo sådan efter, alt efter hvem ringer nu? Er det nu ham englænderen, der ringer, eller er det ham finnen, eller danskeren, der ringer?